På det første hold har vi Hans og Sigurd fra Ostekongerne. På det andet hold har vi Philip Ellersgaard. Fuck, der er koldt herinde. Du sidder du ikke indenfor? Jo, men altså, med sådan nogle fucking fættebrødder på her, og der er ikke en varme på det. Giv mig nogle penge. Kom nu. Giv mig nogle penge. Jeg har ikke nogle penge. Ja, hej. Jeg sidder tit over på gården. For helvede. Ja, det skal jeg. Og vi gjorde det juice, og ja, det er ikke sådan, det fungerer desværre. Du skal bruge en lighter. Ja, det er sådan noget billigt bras, købt i IKEA. Eller jeg har først tænkt, ja, det skal bare være sådan noget. Ja, men hey, du vil have en fra kundernes blok. Ja, men altså, hvorfor ligger du ikke så meget info om her? Vi kender mig, de gik stykker. Hey, jeg har aldrig haft det. Jeg havde bare en ven, men jeg har efterhånden mistet af min ven. Hey, jeg ved hvorfor. Jeg har en idé. Vi kan vinde over Ostekongerne. Så vinder vi et nyt kamera til dig. Skal vi spise ost? Nej, vi skal vinde over Ostekongerne. Ja! Hvilken challenge skal vi så lave det? Vi skal lave bund, et eller andet. Ja. Bund? Har I citroner? Citroner? Bund en citron. Det lyder fedt. Nej, for vi har ikke nogen citroner. Nu stopper I kraften. Vi hedder en pizzaskåb. Hvem æder? Nej, jeg gider ikke noget. Hvem æder en banan først? Ej, jeg gider ikke. Ja. Banan. Hvem gennemsuger en banan først? Ej, det har jeg ikke. Banan. Hvem æder en banan først? Det er vores smag. Nej. 2, 1. Hvordan er stemningen, hva'? Ja, vi vandt. Jeg vandt Ostekongerne. Ja, vi vandt. Okay, nu er de i gang med at spise Oreos. Hvem der kan spise dem hurtigst, det er jo det. Og Wilhelm, han er på mit hold. Så han skal bare have spist de her 2. Og han skal tygge noget for mad. Ikke mere. Nu laver han lige kendtingen der igen. Kom nu, mand! Wow, vi skal godt nok have gjort rent her. Det skal godt ikke. Og for challenge, så vil vi da sætte det op. Men vi vil bare i gang med challenge. Ja, jeg tror, vi sætter den her på hurtigt. Åbn ud, hvis du har. Er klar? Det kan ikke godt finde. 3. Er han færdig? Nej, op igen. Åbn munden. Kom nu. Er den? Nej. Jo, det er. Det er godkendt. Kom nu, Sigurd. Desværre. Det er din mor, Sigurd. Nu vil vi bade noget vand. Det er bare lækkert. 3. Nej. Lad være. 3. 2, 1. Hvad skete? Hvad skete der for hans? Jeg er done. Kom nu, Sigurd. Fuck, jeg har sådan noget meget her. Og Hans, han har bare brugt. Klamt. Done. Yes, man. Vi vandt igen 3-0. Den her video, den er sponsoreret af Joe and the Juice. Så husk at købe Joe and Juice. Det vil være fedt. Så ses. Det er lige om Sigurd. Nej, det er sådan der. Fuck. Det kommer bare i stop.
Jeg kan gøre det på 1 sekund. Hvor fanden sker det? Film. Hvor er det her film? Hvor er det nu? Ja.